toilettet for at lægge make-up. En masse brun creme, men hun glemmer sin krop. Om lidt skal hun i byen for at gå amok, så hun husker sin BH, der er fyldt med push-up. Hun vil besøge en veninde fra hendes folkeskole, så hun cykler derhen i en alt for kort kjole. Og folkene på cykelstien, de kigger på hende, men hun er ligeglad, for hun kan lide at vise skin. Hun er med på den værste, om hun har en kæreste. Hun vil danse med drenge og bruge deres penge. Og når man rører ved hendes fjes, får man snask på sine fingre. Men hun er altid frisk på noget frækt, når man ringer.